Hej og velkommen til Handymandens koncertvideo. Inden vi lige går i gang med videoen, så kan du lige trykke hernede på abonner, og så kan du lige trykke op på klokken. Fordi hvis du trykker på klokken, så får du at vide, hver gang jeg lige lægger en ny video. Hej. Hvis I sidder i et hus og oplever, at I lige pludselig ikke har varmt vand, så en af årsagerne, det kan skyldes, at jeres snavs samler. Sådan en lille messingting her, den bliver fyldt af snavs. Det sker, hvis kommunen eller andre de er ved at rode med rørene i vejen, på jeres egen vej eller nabovejen, så kan de ryste med rørene, og så kommer der snavs løs ind i rørene, der så gerne skulle samle sig i snavstramleren. Og hvis den så bliver fyldt med snavs, så skal den tømmes for snavs, sådan at der kan komme ordentlig gennemstrømning på fjernvarmen igen. Der så, og det er især i de hus, som har en gennemstrømsvandvarmer. Fordi der skal være god gennemstrømning af fjernvarmen, for de kan varme vand op. Er man i tvivl om, at man har en gennemstrømsvandvarmer eller en varmvandsbeholder, så er forskellen, at en gennemstrømsvandvarmer, den er ikke ret stor, og der den varmer vand op, som du bruger det. Hvor en varmvandsbeholder, det er en stor beholder, der fylder ret meget i, som regel nede i jeres kælder eller et eller andet fjernrum, hvor den er rigtig, rigtig stor, og det er så en, hvor der kan være mange liter vand i. Den varmer mange liter vand op på en gang, og så når det er brugt, så skal den så varme nyt op. Snavsamleren, som regel, så sidder den umiddelbart efter fjernvarmeuret. Og det er den her lille messingting, der er sat på her på rør, hvor proppen sidder her, man skal pille af og så rense. Men inden man gør det, så lukker man for frem og retur, og så skal man lige finde en lille spand frem, man kan holde under her. Der kan godt være lidt vand deri. Man kan gøre det med en rørtang eller måske en svensknøgle. Men det er ikke altid, der er så god plads og noget. Sådan så proppen ud og filteret. Bare få skinnet filter rigtig godt. Få det rent, så godt du kan. Se, er lidt skidt der kommer ud af. Når man har proppen af, så er det også en god idé at tjekke den gummipakning, der sidder her. Den gummipakning, om den er beskadiget, eller om den er... Og man skal have en ny, der er den. Min, den er fin, kan jeg se. Handtagen lige rundt også, så er jeg sikker på, at den holder tæt. Så. Så er mit filter og min prop klar til at blive monteret igen. Så er der en... Lige stille filter op i røret igen, og så proppen på, hvor den sad før. God husk, at det er altid, når man skal skrue på noget, næsten altid. Der er selvfølgelig noget, der hedder linksgevind også. Men normale gevind, det hedder sig, hvis man skal stramme en bolt, så skal man køre den med uret, og skal man løsne den, så er det mod uret. Så får du bare lige stramme proppen godt fast igen, så pakningen den går op og lukker tæt. Sådan der. Og så åbner man forsigtigt sine haner igen. Og så åbner man lukkehaner her. Det er sådan, hvis håndtaget det sidder på tværs af røret, så er det lukket, og løber den med røret, så er det åben. Så skulle vi gerne have renset vores snavsamler, så skulle vi gerne have varmt vand igen. Så der er med det varme vand, så er det bare med at finde snavsamleren, og så er det i gang. Sæt i gang.